når jeg arbejder med virksomheder og med ledere i dag, så har jeg studset over, at vi nogle gange gør os rigtig meget umage med at lede efter det, der ikke fungerer. Og det, som jeg synes er interessant, det er i meget højere grad også at fokusere på det, som fungerer. I styrkerne, som vi er ved at lave, der går vi faktisk på jagt efter de ting, som gør, at vi får energi, som gør, at vi får motivation, vi føler os robuste og har den der arbejdsglæde, som virkelig fylder os. Når vi snakker om styrker, så vil jeg godt understrege, at styrker er ikke nødvendigvis det, som der er dit talent, eller det, som du er god til. Det kan godt hænge sammen, men det behøver ikke at være præcis det, som du er skrapt til som sådan. Det er mere, styrken er mere det, der giver dig en følelse af at lykkes, en følelse af at være, kan man sige, motiveret og en robusthed. Det er det, det handler om. Det er det, vi er på jagt efter.